Michael, jeg må tale med dig. Tag mig ombord. Jeg lader mig styre, hvorhen du vil. Jeg er blæst ind, og jeg ved, du findes i kredsen omkring mig og i byen, dybt dernede som en lysende pille, sunket under dine åres atlant og dets oversvømmende ros. En kapsel med rum til os begge, og munken, når vi møder ham, på vejen ved sjælenes skyttegrav, med en bue og et smykkeskrig i sine smukke, blodige hænder, der drypper befriet fra deres saft og løber glødende under jorden som en del af vores geologiske fundament. Vi skærer os gennem Tutankhamons grav. Jeg ser Claus, arkeologen fra Proxima Centauri. Hild dig på stranden mellem dine frugtbare kolber af ord. Og Peter midt på Mælkevejen skrivende, fællesskabet på hvide stykker af hud. Hild dig i stenhavet ved det orange purpurfarvede egetræ. William, der er ved at tyde himlen i stjernehavnens spøgende spejl. Vi hilser dig fejende, Brother Electric, under sejlet holdt af 4 dværge på svampe. I Johannes, som vi jo ser dansende barfodet, samlet på stranden, på stykkerne fra stranden, med en sværm af blå knapper omkring sig. Michael trykker på 3 af dem, og vi lukkes ud af den hinde, vi har omkring os, og tripper alene tilbage på stranden for en stræde, der er frosset til stier, så vi vader over, og ser Anders Fogh, som slår med sin hale af anløbens sølv i isen, der sprækker og lader os fortabte drukne i svimlende pirouetter. Balletdansere, politikere, avantgarde, kroneprinser, ludere og luderkale og enhver spekulant i selskabet store nordiske svanefjer. Du store kanon. Ja, nu findes den her. Hej på dig. Hvad rager det mig? Michael bryder ind og er mere til stede end 2 halve hoveder i skriften, der kører helt af sig selv. Dit Michael talen, fordigtet vil være med de undertrykte, de glemte, de forkerte, håbløse drømmer af egen nåde for alle trykte tilstande på denne himmel, helvedes jord, hvor 2 ord mødes, og du er til i alt, som er. Din Hans Bellmer dukke skygge, der følger dig som den første solstråle, som ligger og flyder dierne i din udstrakte hånd. Et tryk stærkere end edderkoppespindets dunkende basun. Et milligram af denne kapsel er nok til at skyde dig tilbage igen til det 3. søm, du aldrig vil få navlet fast. Løbende sølv mod stemmerne i mørket, som er væk hver gang vi over klipper og tisler bevæger os hen imod dem. Stille erindring, stille liv uden skrøbelighed, uden minder om deres egen kraft. Stille stemmer, der forsvinder hver gang vi bevæger os gennem landskabet hen imod dem. At dryppe sovende ned i Moloch uden drømme om et andet liv. Moloch forsvinder i mængden mellem jord og jord. Hør mit ord, som modtag de ord. Ingen udgang, ingen indgang. Blot flere omveje, der naturligt peger på deres egen sø. Som om vores skæbne findes i det vand, jeg løfter til min let levende mund. Som om spejlet virkelig er vendt om, og alle mine bevægelser blevet skygger af en snedig totalitær liberalisme, der forvandler mine fingre til mit eget begær, og jeg alligevel fremad med det skridt, jeg deler med de overflødige og overhørte helte på mændenes hjem. Et bryst kronet med blomster, flammer og ingen veje mere igen, som om jeg er den sidste del af min skygge, der ikke har opdaget, at solen med dens krans af håb for længst er faldet ned. Skibet er løst og på vej gennem vinden, der alligevel vil blæse os under. Klart skib, mandskabene til bådene. Kaptajnen igen omfavnedes som en ruineret helt, der vælger at se det nye i den underverdenens sekstant, og befaler, at vand i lungerne gør godt. Så når du trækker dit eget navn i en forbigået kategori, og står tilbage med knyttede næver i midteklassen,
Med det lod, du ikke kan undgå at tabe på et liv udsat for indsættelsen, og vælger at lade dig beværte med endnu en gang med perler og halløj af den hidsige prinsesse, der løfter os og forfører os til en, som tager mig tilbage til min egen tid. Hvor vi står her på stranden og spejder efter isen, der kan bære os tilbage til vores supersoniske liv, hvor jeg kan være alle andre end dem, min mor har født. En af denne verden, der allerede er væk. Længe før den første lyd er hørt. Et klaver tærskende ud i det blå. Haha og olala, jeg brækker mig. Blot fordi jeg ligner dig i din dødelighed. Din pikagtige svaghed. For hjernet findes her i folket. I viljen til at blive ved. Selvom vi ikke kommer nogen vegne som en solidarisk enhed. Og et folk med rum til du og jeg. Øksefarverne af træ omkring mine aldre forsvundet mellem blade, bøger og grene, og et fletværk af hamstrende betydninger og panikslagende lag og lange nærlivsytringer, grådige samlinger, der emmer af en ligsom og døende puls. En ny hilsen midt i elskoven, gentagelser og uønskede børn. Vi er sammensatte af